kommer til vores bar herude, så kan man forvente en oplevelse, som jeg tror er ret unik for en lufthavn. Man kan forvente at møde eller besøge verdens bedste lufthavnsbar. Et udvalg af nogle helt vilde øl, og jeg har altid elsket, for jeg har faktisk altid elsket Københavns Lufthavn, fordi at den er estetisk smuk. Jeg vil faktisk sige, at det er en af de bedste lufthavne i verden. Og nu er vi så med til at bidrage til, at den rent faktisk bliver den bedste i verden.